sikkert at dræbe Thor. Men homie, det er umuligt. Jeg har næsten i sky i himlen, hvor jeg mentalt bor. Det er på trods af, at jeg ikke udebart har en pengesum, der virker totalt stor. Jeg var skide slæb som en afrydder. Og i vores København, hvor jeg rent bor, jeg er tilbage. Med battlen inden stod du mod PTA og snakker om, at du er kæmpestor Kanye-fan. Mod Duncan sagde du, at du aldrig nogensinde battler med din mordjokes lagt frem til dagen. Men inden der stod du mod Stuart og snakker om, hvor meget små dick drawer, når hun babber din gren. Det tror jeg. Jesus Kristus! Jeg har skrevet det hele. Så da jeg kiggede i mit manus, krøllede der stod, du kunne kysse mit anus. Jeg ved ikke, om du har en kæreste, men angående din civil status, så er det godt, hvis hun kigger på dig, som Elias kigger på din anus. Dig er en hånd til min intellekt, men jeg er stadig ydmyg nok til at stå her og flække din fjæs. Og når jeg siger, at brækker din skal til en anden fysisk test, jeg mener bare, der skal et par ægge, før jeg kan lave min nogen med pæs. Fuck!